Jeg er gul med sorte striber, så rovdyr er ikke til at spise mig. Jeg hedder Jens. Jeg er biekspert. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om bier. Der findes 25.000 til 30.000 bierarter i verden. Arbejderbierne de kan lave nye dronninger, det gør de simpelthen ved hjælp af, de laver en speciel celle. Den celle den fodrer de med gelé, som også er saftholdigt. Bier danser på hinanden for at vise, hvor den gode nektar er. Man tiltrækker en bi ved sukker eller andre sødemidler, som bien faktisk opfatter, når den er ude at flyve. Jeg er sociale dyr. Der er en dronning i hver bikube, og en af dem er mig. Jeg arbejder. Alle arbejder, og dronninger er hunder, og droner er hanner. Jeg kan ligge op til 3.000 æg i døgnet. Hej, nu er tilbage. Nu fortæller jeg om, at dronningen faktisk udskiller en masse duftstoffer, som er med til at styre samfundet. Det gør den ved at hæmme udviklingen af abernes kønsorgan og holder bierne samlet i et samfund eller i en sværm. Jeg er 16 dage om at udvikle mig fra æg til voksen. Jeg arbejder og jeg er 21 dage om at udvikle mig fra æg til voksen. Dronerne er 24 dage om at udvikle sig fra æg til voksen. Dronernes eneste opgave er at opsøge ubefrugtede hunner. I et bisamfund gælder det om at holde dronningen i live og finde mad. Det er min og de andre arbejderbiers opgave, sådan noget som yngelpleje og pasning for fodring af dronningen.